Hej derhjemme. Det er Mathilde og hendes mor, som skal ind og se, hvad de har lavet i huset i dag. Og I må gerne komme med. Op. Så skal vi ind og se, hvad de har lavet, Mathilde. Så. Der er der vist ikke sket noget. Nej. De har lavet en mur ind i badeværelset. Så er der klar til et toilet. Det tror jeg, de gør i morgen. Men i vores køkkenalrum. Brygger sidder det. Det er endelig i køkkenet. Og der er de kommet op med en mur. Jeg har set, de har lavet en mur, Mathilde. Men ellers er der kommet gips. Hele vejen rundt. Alle steder er der kommet gips på. Ja, men de roder på gulvet. Prøv at kigge. Da-da-da-dan. En dør med håndtag i. Hva? Det er ikke flot? Ja, nu rører de stadigvæk også lidt. Men hold da op. Der er bare sket noget. Hva? Kan du se? Jeg tror, de bliver færdige med det herinde i morgen. Så går vi lige tilbage og kigger. Det er helt mærkeligt, at der er blevet en hus ud af alt det her rode. Hva? Vi kan ikke komme ovenpå, fordi at jeg er jo Mathilde i ham. Men trappen er stigen også til side, så vi kan ikke komme op. Men der er nok ikke sket så meget. Så. Tak fordi I kiggede med. Vi snakkes.